køre. Jeg står ved Dronninglund sygehus. Nu er det konstateret, at det bliver lukket. Det er et af sygehusene ude i vores landdistrikter, udkants Danmark. Vi har en tilsvarende sag på Morsø. Der har man også valgt at lukke det effektive lille sygehus, som er til stor glæde for befolkningen. Her er der nærhed, her er der kvalitet i arbejde. Der kan man gå hen og få hjælp, undgå en lang transporttid, som bliver en realitet for morsingboerne nu. Jeg ville ønske, at regionerne ikke havde nedlagt de her små lokale sygehuse, fordi de er til stor glæde for lokalbefolkningen. Det har ikke lokalbefolkningens opbakning, og det synes jeg, at vi som politikere bør altid tænke på, har det befolkningens opbakning. Husk det. Kristendemokraterne går ind for en decentraliseret sygehusstruktur. Vi afviser ikke de store supersygehuse, men vi ønsker de her små lokale sygehuse til behandling. Tak.